engagement. Og det er jo, som nogen siger, eller som en spurgte mig, de penge I nu, er de givet godt ud. Så sagde jeg, at du får mindst 10 folk, 20 folk tilbage af de penge. Ja, sagde vedkommende. Og hvis I ikke gjorde det, så er det jo ikke sikkert, der blev lavet det, der bliver lavet, og de fællesskaber, der nu er opstået af det. Så tusind tak for jeres indsats so far. Programmet står her. Om lidt kommer Thomas Vivler og Anne-Marie og giver os en kaleidoskopisk gennemgang af nogle billeder, som en eller anden har taget. Jeg ved ikke. En eller anden. Claus. Okay. Er det ikke dig? Det er jo Claus. Ja, det er Claus' spiller. Claus har jo fulgt os i tykt og tyndt. Vi har også pressen til stede. Endnu ikke TV2 Øst. Nej, vi har været i TV2 Øst. Ja, vi har været i TV2 Øst, så den klaret. Men Nordvestjylland, det er rigtigt, Margrethe sidder der, og hun har oven i købet taget sine børn med, for de skal opleve noget i aften. Strålende, vi kaster os over programmet, for vi skal gerne slutte præcis kl. 20. Og nu er der Anne-Marie og Thomas Vivl. Værsgo. Mange tak. Tak til Vagn. Det var en fornøjelse at køre bus med Vagn, ikke mindst. Og ja, den mand, han har ordet i sin hånd. Lad mig sige det sådan, at han bruger det gerne. Jeg kan jo kun slutte op om det Vagn, han indleder her med at sige. Vi var jo helt høje, at det er en utrolig smukke oplevelse, det var at være rundt i hver by. Det var virkelig en fornøjelse. Og jeg synes på en måde, der var en symbolik i, da Vagn i Fårevejle skulle åbne champagne med en sabel. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der oplevede det. Det endte jo helt eksplosivt. Og det er på en måde en metafor på vores oplevelse af hele dagen. Det var en eksplosiv fornemmelse. Og det var, man kan også sige, at humøret i bussen steg og steg. Jamen, det var det sådan, at tag var ved at... Og vi snakkede jo ret livligt i bussen og evaluerede fra sted til sted. Det var lidt svært at høre, hvad hinanden sagde nogle gange i bussen. Og på et tidspunkt så spurgte Vagn mig faktisk, hvad tror du egentlig, jeg laver sådan til daglig? Så sagde jeg, jamen jeg er jo omrejsende troubadour. Vagn kunne ikke helt høre, hvad jeg sagde, så han sagde, hvad er du med i Troubadour? Ej, desværre, men tak for tilliden op. Du ligner ham der, den mørkhårede Troubadour. Nå, ja, Michael Bundesen. Tak. Ja, men, altså, det var bare en pragtfuld dag. Ja, det var en fantastisk dag. Og det er for os, der også har fulgt jer hele vejen igennem, der har det også været en utrolig rejse at se, hvordan I er startet med nogle projekter, som I så ligesom har kvalificeret og ført ud i livet. Og vi vil gerne ligesom tage med igennem en tur med billederne her, på hvad det egentlig er, vi som dommer oplevede, da vi var på rundtur i mandags, så I også kan se, hvad det er, der er sket undervejs. Jeg ved ikke, om vi skal lyset slukkes? Kan I se billederne ordentligt? Ja. Slukker du mere? Det der er loftlys. Det her, det var turen, vi tog på. Vi mødtes i Højby, så kørte vi til Nørre Smidt, så til Høllerup, så til Fårevejle, så til Skippinge, og så hele vejen op til Overby og tilbage igen. Så det var den rundtur, vi tog i løbet af dagen. Og hvis vi starter med Nørre Smindrup, som var det første sted, vi var, så var det Nørre Smindrups projekt at genetablere byens bakke. Og det er en bakke, som er blevet brugt til rigtig mange arrangementer tidligere, og var blevet sådan groet til og blev ikke brugt så meget mere. Så Nørre Smindrup besluttede, at der skulle gøres en masse ved det. Og det blev der virkelig. Sådan her så det ud før. Meget trist, kan man sige. Her kan man se, Nørre Smindrup var så heldig, at kommunen lige havde besluttet sig for, at der skulle, den her sti skulle renoveres. Så det er faktisk ikke Nørre Smindrup selv, der gjorde det, for det havde kommunen allerede i gang med. Og det var rigtig heldigt. Yeah. Fordi at så blev der jo tid til at gøre alle de andre ting. Og her er nogle af billederne undervejs, alt det arbejde, der er blevet lavet. Og så blev det dommerdag.
Ja. Det var jo noget af klub, det der, ikke? Altså, den der hestetransport, den går jo hurtigere end jeres regionalbane. Altså, nogle gange så forstår man godt det slogan, I har her i Odsherred, tid til livet. Det oplever man i regionalbanen, det vil jeg sige. Det tog, det standser jo stort set ved alt. Næste station, en bus. Ej, det synes jeg var en rigtig festlig modtagelse, det der. Jeg tror, vi nåede 40 meter på cirka 20 minutter. Det var en rigtig god start på dagen, synes jeg. Det var fascinerende. Tak for det. Ja. Ja. Så ankom vi med hestevognen til byens bakke, hvor Ja. der så var lavet sådan en meget flot indgangsportal. Ja, Ja. det var jo en helt royal modtagelse, vi fik der. Ja. Af syngende børn. Syngende børn, Ja. røde pølser, eller måske var de ikke røde. Nej, De ser lidt brune pølser. det var ikke så godt. Hvad for noget? Magnus skal ikke have røde pølser. Nå, nej. Men partifarven, ikke? Jo. der skete en masse ude i Nørre Smendrup. Ja, det gjorde der. Ja. Og Ja, der godt. var både et amfiteater, Det var der. og der var et auditorium. Udendørs auditorium. Der var en junglesti. Prøvede du den? Ja, nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Det gjorde Gør du. du? Ja, det gør Du jeg. kastede dig Ja. heroisk ud Ja. i udfordringen. Men jeg kan godt mærke, at du ikke turde. Nej, jeg tror Ja. ikke. Det var frygteligt. Det var. Ja. Men du gjorde det. Ja, det gør jeg. Ja. Det var vildt sjovt. Ja. Men Marie, prøv at høre. Du varetager jo stort set alt, hvad der har at gøre med os her. Så du, Kun det der er sjovt. jamen, du er i øvrigt en pragtfuld kvinde. Skal vi ikke lige give hende hånden? Synes hun er du er jo nærmest Odsherred med puls, ikke? Så skønt du er. Så, du turde det. Nu er vi kommet videre Ja. til det næste billede. Ja, Det her, det er auditorium. ja, Ja. Meget festligt. Og hele Nørre Smendrup Friskole var der. ja. Ja. Og så kom vi til Høllerup. Hølgaard. Ja. Dejlig Hølgaard. Ja. Ja. Gadekært. Det så ikke så godt ud. Det så sådan der ud. Ja. Og ude i Høllerup, der synes de, at det skulle de gøre noget ved. Ja. Så det gik vi i gang med. Og det, der virkelig... altså, der var mange ting, der imponerede os der. Men det der især imponerede os, det var jo, at alle de her... prøv at gå videre til næste billede. Det her nye stakit, det er håndlavet. Ja, det er ret godt. Det var vi godt nok imponeret over. Ja, det er meget, meget godt. Ja. Og der fik vi thai med. Ja, det var også Mega håndlavet. lækkert, ja. Altså, vi blev virkelig trakteret. Alt var Det må man håndlavet. sige. Ja. Ja. Og Morten Egeskov, eller Morten Ege, hvad hedder ikke Egeskov. Morten fra Egebjerg, han kom og spillede trompet. Det er et smukt billede, det der. Det er samtlige seere til TV Charlie. Endelig har vi fundet dem. TV2 er lidt længe efter dem. Det er de altså. De sad i Høllerup. Nej, det er ikke det. Ja. Og i Høllerup, der var det jo sådan, at hver anden dag, så inde i det spabad, som I har, det hørte vi jo. Måske var det fordi, at I var i Norge, Maria og Lars. Så fortalte de andre, hver anden dag, så var det mændene, der måtte være i spabadet, og hver anden dag var det damerne. Og hvad der så er om søndagen, det ved man ikke. Det kan man så selv regne. Ja. Så kom vi til Forvejle. Ja, dejligt fra Vejle. Dejligt Forvejle. Ja, Pladsen foran Adlers huse. De smukke gamle huse, som Forvejle er i gang med at sætte i stand. Og den her plads besluttede de, at den skulle være en ordentlig indgangsportal til byen. Og hernede arbejdet. Og så er det sådan noget. ja det, de der bygninger er jo af historisk karakter. Det var jo asylcentret i gamle dage. Var det ikke det? Altså sådan for børn. Ja, for børn, ja. Ja. Og der har man, vi var der synes jeg er meget flot, åbnet den der champagne. Sæbel. Heroisk var det. Og så sendte vi den rundt. Ja. Bag, så drak vi den. Ej, det var der ikke rigtig nogen, der turde. Ja. Men jeg synes, det var fint det Forvejle der, ikke? Og der har man anlagt en petankbane. Der midt i. Nej, det er en fin lille sti der, ikke? Ja, det er en kombineret sti og petankbane. Ja. Og det er jo dejligt, Ja. fordi man plejer ikke at gå på petankbaner. Det må man så her. Rigtig godt gået. Ja. Og så var der nogen, der fik en tur i veteranbilen. Ja. Blandt andet projektleder Mia og Nina Lemkov. Vi tog selv. Der Og blev varm. vi helt royalt Ja, ud til os andre, ja. Nå, så Skiftinge, kom vi ned til Skippinge.
som har anlagt en poesipark. Det var vidunderligt, synes jeg. Det er et meget fint projekt. Ja. Skipinge Ja. er jo i sig selv et meget lyrisk navn. Ja, Synes jeg. det er det. Og en meget lyrisk by. Og det var jo oprindeligt en branddam, som man så Ja. kalder et gadekær. I også, det er jo også meget lyrisk. Og kalde det et gadekær i stedet for branddam. Ja. Ja. Ikke? Gadekær lyder Gadekær. meget hyggeligere, ikke? Ja, det lyder som ved landsbyens gadekær. Ja, nemlig. Ja, ved landsbyens branddam. Den går ikke rigtigt. Nej, lige nok. Nej. Ja. Ja, beskidt mere. Hernede og arbejde, der blev fældet en masse træer, anlagt en sti med poesi, og så kom det til at se sådan ud. Der var også nogle trapper ned til gadekær. Desværre kom hegnet ikke ned. Der var lidt komplikationer omkring hegnet der. Man var lidt bange for, når man holdt fest inde i forsamlingshuset, at folk på en eller anden måde skulle komme til at falde ned i branddammen. Det synes jeg, der er meget egentlig det synes jeg er overvejelse. meget flinkt af Skipinge. Ja. Ja. Og så er der mere poesi på væggen her. Ja. Så fantastisk ud. Meget fint. Ja. Og det allersjoveste indslag den dag, det var jo, at Jens Blendstrup så kom i Skipinge, og han havde lavet en dialog mellem ham selv og en af dommerne. Og jeg ved ikke rigtig, hvem af dommerne det var, om det var Vagn, men i hvert fald var det en dommer, der talte sådan her. Ja. Så man kunne høre forskel på stemmerne. Ja. Der fik vi også lækker mad. Ja. Overby, ja. Designer Overby. Overby. Ja. Så er man bare ovenpå. Det forpligter jo lidt, når man hedder Overby. Ja. Men det var også et meget fint projekt. Det var Byhaven, der var blevet sat i stand i Overby. Og der var de i tvivl om i Overby, om det her gamle vandværk, som var noget forfaldet, om de bare skulle rive de ned, eller hvad de skulle gøre. Men det gjorde de ikke, og det var heldigt, fordi den står bare som en perle. Ja, meget fint. Ja, meget flot. Oase. Ja, det er det virkelig. Det er en lille byoase. Ja. Og der var musik,